jeg født. Velkommen til Bagnus Brevkasse. Der hvor Lars Allan er fra. Hvad hedder det? Der var spørgsmål til mig, hvor man kunne svare på det. Hvorfor? For helvede da. Hvordan scooter man? Hvordan scorer man på 30 sekunder? Til Lars Allan. Hilsen, Jørgen. Hvad her er det? Nå, et svært spørgsmål, Jørgen! Hvad her er det? Totalt min stil for spørgsmål. For eksempel, der var en gang, hvor jeg scorede nærmest for 30 sekunder. Måske var det et minut eller sådan noget, ikke? Og hvor at jeg så, hvad her er det, kom til at gå ind, og så tog jeg sådan en, hvad her er det? Sådan en pige, der stod i brækket sig til sådan en halv valg i årtik, så tog han bare på røven. Fut. Det var én scoring, så fortsatte jeg bare resten af aftenen med alle mulige andre. Så jeg kender jo godt til det der, og derfor så har jeg gået ud og undersøgt, hvordan man gør. Så er vi kommet ind for at vise, hvordan man scorer hurtigt. Kom. Så bare begynd at danse, ikke? Hvad så? Hey, hvad så? Prøv at tjek den her. Det er running, man. Skal vi danse? Nå, er det fordi, du vil gå direkte hjem og knæppe så? Du ser træt ud, skal jeg holde dine patter? Jeeha, det er Huber! Hold kæft, du må være lige, det er helt våd for stolen. Ej, helt ærligt. Hvad her, det er bare for sjovt, ja. Ja, så kan man se, at hvis man skal score hurtigt, ikke? Så hjælper der at være en charmetrol, men det er sgu lige meget, hvis der er sådan, at det er sådan nogle snopper! Snopkøllinger, som sidder derinde. Så